Så guys, så vi er på vej til basket her. Basketturnen. Vi skal ind og se NBA, det er Miami Heat mod Atlanta. Så baby. Så vi er lige ude foran stadion. Så baby. Så hvor lige film sagde du, hvor for en stor del? Ja, det er gigantisk stadion. Men vi filmer lidt senere, når vi kommer derind. Ja, så peace. Vi er ude foran stadion her, vi er fuld hype. Vi er i gang med noget G-fuld. Så chill max. Ej, prøv at snige den her ind. Okay. Han har fået lidt lagt dingdunde. Den sniger jeg smule af. Jeg ved ikke, om du kommer væk. Han siger bare, at han har en lidt stor vip. Opdatering lidt senere. Så er det nu. Nu skal vi have ind og se NBA. Okay, det er godt på os pladser. Så guys, vi er lige kommet ud på stadion. Det blev 113-109 til Miami Heat. Jeg tror, der var 2 minutter tilbage i 4. halvleg. Der stod det 107-107. Og altså, det var fandme vildt. Der var også fuldstændig party. Det var det for den her video. Hope you like it. Så vi ses bare i næste Quinns video. Hej hej.